der med, at man kan få penge for det, der er en god idé, det med pant. Ja. Fordi det er jo det, der gør, at vi har en høj returprocent på flasker, ikke? Så det er måske en meget god idé. Jeg synes, det er en rigtig god idé, altså særligt den der tænkning med pant eller en anden form for, at sådan noget som det her ikke bare bliver smidt, så man ikke rigtig bruger det mere. Jeg synes, det er en rigtig god idé, sådan helt grundlæggende, men problemet er, at det skal være enormt nemt for folk lige at gøre det. Problemet med mange af sådan systemer og på en eller anden måde genbrug og sådan noget, det er, at det er enormt besværligt folk at komme ud på genbrugspladsen eller borgere forskellige steder, man skal aflevere det. Det er sådan lidt ude af vejen på en eller anden måde. Det eneste, jeg får gjort, det er at gå ned med flasker, fordi der er en flaskecontainer lige nede foran min lejlighed. Så jeg tror, det er sindssygt vigtigt, hvis det skal blive en succes, for det er en rigtig god idé, det er at gøre det altså convenience i mangel af bedre ord. Det skal være sindssygt nemt for dem. Det skal ikke være sådan, at de skal cykle hele øen rundt. Jeg tror, det der vil fungere allermest, altså udover at jeg synes, det er en god idé, Ja. men det der vil fungere allerbedst, det er, at man simpelthen forbød plastikposer. Ja. Og det er ikke bare sådan en vild idé, det har de gjort i San Francisco. Det lyder som en fantastisk idé, som man bør lytte til også politisk på Christiansborg og også tage op. Nu er det sådan, at har man jo vedtaget på europæisk plan i EU, det her med plastikposerne, som SF har kæmpet for. Og det her lyder også som en rigtig fantastisk god idé, så det vil jeg personligt bakke op omkring, og også få SF til at tænke de baner, og det gør vi også, og det handler jo sådan set om at finde de gode idéer. Så det her, det er en rigtig god idé, kreativ og god idé, der vil skåne vores miljø.